Det er jo helt super, at de gør det. Det er jeg virkelig stolt og glad over, at vi lever i en kommune, eller bor i en kommune, hvor vi har nogen, der gør så meget for vores ældre mennesker. Det er jo noget, de ser frem til. Det giver dem noget livskvalitet. De får noget at snakke om. Så det er virkelig en stor fornøjelse.